Så skal vi ind til Gammelhas igen. Hvem er det? Det er posten. Jamen, jeg vil ikke have noget post. Jo, luk nu op. Jamen, så går jeg lige ud og henter det. Ja, gør du det? Jeg gider ikke. Luk nu op. Der er pakker til dig igen. Er det pakker? Skal jeg ikke ud og hente dem? Jo, så gør du bare det. Åh, hvor er han dog sur om. Jeg lægger den her. Det kan vise til at sove igen. Dag. Er der noget post til os i dag? Værsgo. Så du den ind til den sure nissehas. Farvel. Det var da mærkeligt. Men der er mere. Der er flere pakker. Er der mere? Ja, der er pakker fra Lynæs. Fra Lynæs? Lynæs børnehave. Åh, det var en ordentlig en. Og bare at du kunne komme ind. Men der var jo også fest. Der er jo fisk her. Jeg har en hel bunke fisk her også fra Lynæs børnehave. Jeg lukker dog op. Har du mere? Jeg kendte den hund. Kan du tage den? Ja. Der er ikke mere. En mærkelig næse. Jeg gider ikke engang lukke ind og sender den dumme hund ud. Selvfølgelig. Nu skal vi videre. Gammelhas. Hvad er det? Ja, nu har jeg hentet posten. Har du hentet posten? Jeg vil ikke have noget post. Jamen, der er kommet gaver. Er der kommet gaver igen i dag? Hvad er det dog for en redelighed? Hvad pokker er det? Jamen, der kom posten. Og ved du hvad? Hun er faktisk meget sød. Jeg er da ligeglad, om posten er sød. Jeg vil normalt ikke have noget med nogen at gøre her. Og især alle de der møgunger, der kommer hele sommeren, der banker på og spørger, om jeg har nougat-is, og jeg ved ikke hvad. Det her, det er jo et gammelt ishus. Jamen, det er da også derfor, børnene kommer og spørger, om der er is. Jamen, det er da ikke sådan nogen is. Det er da hverken vaniljeis eller sodavandsis eller noget som helst andet. Det er is, fiskerne de har brugt, når de kom hjem ude fra det store hav med alle deres fisk, med guldmakraller og honningål og jeg ved ikke hvad. Så blev de lagt herind. Nå, er det sådan et hus, så kan jeg da godt forstå, at der ikke er nogen vaniljeis. Det er jeg også tit spekuleret på. Men skal du ikke bare gaver op? Jo, lad mig se en gang. Øj, det var ellers. Er du sikker på, at det er til mig, det her? Hold da op, ved du hvad det er? Nej. Det er jo min yndlingsbeskæftigelse fra dengang, da jeg var barn. En fiskestang. Nu kan vi komme ud og fange vores egen. Og der er hold der op med fisk, der er. Kan du ikke lige holde der? Så. Skal jeg nok flå? Ej, hvor er den altså flot. Ved du noget om, hvor det kom fra? Jamen, det kom fra en børnehave op fra Lynæs. Fra Lynæs, der ved jeg, at der er i hvert fald nogle fiskere, der har været herinde og hente is, når de er havnet heroppe i stedet for. Men var der ikke mere? Jo, der var også det, sådan en sort dims. Øj, en videofilm mere. Kan du huske, hvordan det var, vi skulle sætte den i at starte? Det fikser jeg lige med det samme. Så lad os lige se en videofilm, men vil du have noget mod, jeg lægger mig ned, fordi jeg er faktisk lidt halvtræt, og der er sådan lidt halvkoldt om fødderne. Nej, men så sætter jeg bare lige en videofilm over. Okay? Ja, okay.
Så her, hvad skulle der er den? Det bliver spændende. Klipper et dem ud, så kan de komme næsen på dem og lægge dem i suset, ikke? Det vil godt tage dig. Saks. Vil du lade mig? Værsgo, så klipper du et fisk op. Så vi laver nogle gule fisk op. Ja. Ja. Jeg vil lave en anden slags, tror jeg. Jeg vil klippe på det til mig. Ja, du klipper på de sorte træer. Nu skal det være til mig. Nu skal det være til mig. Så nu får Emil også en fisk. Ja, nu ligger næsten ikke se noget. Du kan klippe sådan en her, fordi det der, det er til. Nu ligger næsten ikke se noget. Er det fordi, jeg har den? Skal jeg have den her, så? Ja. Den der, den, hvis man klipper med venstre hånd, ikke også? Vil du være kun til at klippe en fisk i? Ved du hvad, det synes jeg er helt i orden. Værsgo, Daniel og til Clara. Så klar. Ja, jeg tror, han hænger dem op. Jeg tror, han... Så må I se, om I kan få dem til at ligne julefisk. Kan I det? Se mig. Ja. Vi skal have pæl, jæt og bumi. Ja, det ligger der. Det går altså. En fisk, en fisk. Det var smart. Så laver I nogle flotte fisk til næsen. Så er der nogle paljetter, og der er limstifter. Så kommer du og tømper dem med paljetter. Det er ikke fisk, men det er ikke fisk. Det er bare lidt. Så kommer lige, og så får sådan nogle. Den så den bliver rigtig flot. Ja. Det er dig, der skal pynte den, ja. Tror jeg, han kan spise den? Nej. Det kan han ikke? Mm. Men han kan i hvert fald pynte op med hvad den. Hvad skal man med paljetten? Hvis nu du kommer lidt lim på, så tager du sådan en smuk paljet. Nu er jeg færdig med paljetten. Flot, så skal du også have pyntet det. Ja? Ja. Det er sådan nogle flotte fisk. Jeg prøver at klippe dem. Kan han spise dem? Nej. Kan han spise dem? Dem så ikke. Han kan hænge dem op. Han kan hænge dem op til pynt. Det ikke? Dem så ikke fast. Nej, så er det fordi, man skal have lidt mere lim på. Jo. Ja. Tak. Hvad var det her? Men jeg skal have en hej. En hej. Ja, en herrehej. Jeg skal være min herrehej. En herrehej. Herrehej. Jeg skal være min... Kan du også have en hej? Ja. Thank you.
Silas. Du kan se det der. Goddag, Silas. Hvad ved du om nisser? Den der gammel drillenisse. Den har jeg engang været her som. Der er i familie med ham. Han hedder Frederik, og han tager slik i min sko, og så han tager det helt ind i skoletækket, og så kan jeg mærke det. Så tager jeg skoen ned i, så tager jeg mine fødder ned i, og så kunne jeg mærke noget. Når han er igennem på scenen, så laver han sjov med en. Hvordan sjov? Mælken kan blive rød. Hvordan gør han det, tror du? Ved det ikke. Sidste gang sad han henne i vores sofa. Han rådede i puderne. Så skulle jeg jo ys med hjem, og om natten, der tog jeg ham aviserne i vores sko. Hvad ønsker du dig i julegave? Jeg ønsker mig en bamsehest. Og nogle øreringe. Jeg ønsker mig en Barbie-dukke. Jeg skal tage mig. Jeg ønsker mig Tarzan til julebord. Og så ønsker jeg mig også. Vi skal også tage Disney på. Og så ønsker jeg mig en legetøjshest. Jeg ønsker mig en drengedukke. Du skal ikke gå ind ved siden af. Jeg skal også næsehue for mig. Nu skal vi til at slutte, for nu skal I putte alle fiskene ned i sækken. Der skal også nissehue på min, Annette. Værsgo. Jeg skal også på min. Vi har ikke flere nissehuer. Fordi måske I kom dem over i sækken. Kan I komme jeres fisk over i sækken? Så det er langt. Hvis du vil putte den over i sækken, haven, og så vinker I imens, kan I det, og siger tak for i dag, og hej hej Nisse. Var der mere? Jamen, der er også en masse fisk der. Hold da op, nogle fisk. Ej, men prøv dog lige at se den haj her. Det er da ikke nogen haj. Det er en sild. Ved du hvad det minder? Det minder mig faktisk om en god vittighed. Ved du hvad silden sagde, da den mødte hajen? Næ, hvad sagde den? Den sagde, hej, hej. Skulle det være morsomt? Ej, prøv at se den her. Den er også flot. Og der er, ja, men det er jo nogle meget, meget fine fisk. Ved du hvad, det må vi hænge op, ligesom jeg har hængt der. Nej, har du hængt det op? Jeg prøver at se, der er julemænd, og der er grantræer og det hele. Og så kan der komme nogle fisk op og hænge også her. Åh! Akkers til mus!